En ting er at fokusere på at producere strømmen grønt via de store havmølleparker, som den vi har her. Noget andet er at se på, hvordan energien bliver brugt i samfundet. Her har den grønne omstilling også et stort ord, skulle have sagt. Bag mig er en af Scandlines hybridfærger på vej i havn. Udover sine store dieselmotorer har den et batteri, som hjælper med at drive færgen fra Rødby til Puttgarden og tilbage igen på de mange daglige ture. Det går ud på, at vi kombinerer en traditionel drevet skib med batteridrift, sådan at vi kan både være mere miljøvenlige, og vi kan også få opnå nogle økonomiske besparelser. Vi har jo regnet på olieforbrug, som er reduceret væsentligt, og på selve CO2-udledningssiden, der betyder det faktisk en besparelse på ca. 15%. Og der er også en reducering af vores antal driftstimer på maskinerne. Om du får energien fra et batteri eller fra en forbrændingsmotor, der er ikke nogen forskel for det. For os, hverken manøvremæssigt eller fartsmæssigt, og der er ikke nær så mange rystelser, som der var før. Ligesom for de fleste af mine kolleger, så går vi jo alle sammen op i at være miljøbevidste. Altså efter jeg er blevet far, så tænker man selvfølgelig lidt mere over det, og hvilken jord man efterlader til sine børn og sådan noget. Og så er det jo godt at arbejde for et firma, der samtidig kan lide den grønne energi, ikke? Så det er jo dejligt. Scandlines har jo en vision om, at man gerne vil være mere og mere emissionsfri og helst 100%. Det kan man selvfølgelig opnå, hvis man kører ren batteridrift, hvor man så kunne få opladningen af batterierne fra en vindmøllepark. Den har vi jo lige nærheden her i Rødby. Hvis man forestiller sig 100 eller 500 færger og hele den danske togstamme og busserne og bilerne i garagerne, så vil de tilsammen lave et batteri så stort, at det giver mening at oplagre strømmen på blæsende dage og bruge den igen fra batterierne og andre steder på dage, hvor det ikke blæser så meget. Det er det, der er visionen, det er det, der er målet, og det er der, vi skal hen.